God eftermiddag derude. Jeg sidder lige herhjemme på hjemmekontoret i dag og arbejder. Det synes jeg er skønt at kunne gøre det en gang imellem. Det er en af de dejlige ting ved at have sin egen virksomhed, at hvis du sidder og har noget arbejde, som jeg har i dag, hvor jeg helst skal sidde og fordybe mig i nogle ting i nogle længere perioder af gang, så skrive en masse ting og lave Excel-ark og budgetter og regnskaber og sådan nogle ting, så kan jeg bedre lide at sidde herhjemme. Fordi så kommer der ikke hele tiden folk og spørger mig om et eller andet, eller et eller andet, der distraherer mig. Så er det lidt nemmere bare at sidde og koncentrere sig og fordybe sig i et eller andet. Men jeg sidder jo alligevel og snakker med kunder og samarbejdspartnere og sådan nogle ting. Nu snakker jeg lige med en ny samarbejdspartner, vi lige har fået koblet på. Det er jo sådan, at vi hjælper også folk med at finde en rådgiver til, hvis de skal sælge deres virksomhed, eller hvis de skal købe en virksomhed for den sags skyld, og har brug for noget rådgivning i forbindelse med det. Så har vi efterhånden fået et ret stort netværk af samarbejdspartnere, som hjælper med rådgivning inden for køb og salg af virksomheder. Og det jeg så snakker med ham med samarbejdspartneren om, som jeg synes var lidt spændende, og som du måske kan bruge til noget derude, det var, at han sagde, at han kunne godt se efterhånden, at det blev mere og mere vigtigt at have en hjemmeside og ligge godt i Google på de rigtige søgeord og sådan noget, både for at skaffe kunder, altså skaffe folk, der gerne vil sælge deres virksomhed, men også for at få solgt de her virksomheder, for at han kunne lægge dem op på sin egen hjemmeside for eksempel, og få nogle relevante køberemner ind. Det kan man godt se, at det kræver en hel masse arbejde. Og så havde han jo valgt mellem, skal jeg hyre et webbureau eller marketingbureau til at sidde og køre SEO på min hjemmeside og lave mine AdWords og køre Facebook-annoncering og sådan nogle her ting. Og så var han faldet over os. Fordi det er jo lige præcis der, hvor Saxis kommer ind i billedet i hele den her branche her. Det er, vi er online delen af hele markedet, der hedder køb og salg af virksomheder. Vi har al trafikken. Vi har samarbejder med alle de forskellige aktører, der er i den her branche. Det vil sige, at vi kan sætte alle folk sammen inden for den her branche. Altså vi kan sætte købere og sælgere sammen med hinanden. Vi kan sætte mailere og købere og sælgere i forbindelse med hinanden, hvis de skal bruge en rådgiver til deres købs- eller salgsproces. Vi sætter institution, hvad hedder det, finansieringsinstitutioner, skulle jeg sige, finansieringsvirksomheder sammen med dem, der har brug for at låne penge til eventuelt virksomhedssalg eller køb. Vi har kontakt til advokater, revisorer, alle mulige forskellige former for hjælpere, der kan være i den her proces med at købe eller sælge en virksomhed. Og det kunne han sagtens se værdien i, at vi fokuserer på at være gode på det, på online markedsføring, på Facebook-annoncering, på Google AdWords, på SEO, på alle de her ting, sådan så han bare kunne koncentrere sig om, hvis han har en virksomhed, der skal sælges, for eksempel, og han har brug for at få nogle købere, så kan han bare lave et samarbejde med os, og så kan han lægge sin annonce op ind hos os, og så kan vi være dem, der skaffer køberne til ham. På samme måde skaffer vi også kunder til de her rådgivere. Så i stedet for, at han skal sidde og lave AdWords og lave SEO og lave Facebook-annoncering og alle de her ting og sætte sig ind i de ting, så skal han bare have et samarbejde med os, og så skaffer vi kunderne til ham. Og det er jo sådan en meget traditionel måde at gøre tingene på i virkeligheden. Altså det er jo sådan, at sådan noget som Momondo for eksempel også er blevet skabt, og Ageas for eksempel, de gjorde det jo med advokater og revisorer og sådan noget, sagde, hvis vi er dem, der skaffer kunderne, og så skal I bare koncentrere jer om at løse opgaverne. Og du kan blive ved med at nævne, altså Just Eat, alle mulige eksempler på folk, der har taget deres viden om online markedsføring og så valgte et specifikt marked og sagde, at det marked her trænger til at få et mellemled, som forstår online, som kan sætte kunder og leverandører sammen i det her marked her. Og det tror jeg bare, fordi jeg kan se, at der er rigtig mange nu om dagen, som opretter webbyråer, marketingbyråer. Og det synes jeg også er rigtig fedt, fordi det er en god måde at komme i gang med at være iværksætter på, fordi hvis du kan noget online markedsføring, så kan du begynde at sælge det som en vare til andre, det er klart. Men når du gør det, så prøv at tænke over, om der er en specifik branche, du kan kaste dig over, hvor der ikke er lige så meget konkurrence, som hvis du bare opretter et helt altså
generelt bredt marketingbureau og siger, at vi kan lave online marketing for alle virksomheder. Prøv at tænke over, om der er en niche, du kan sætte dig på og så sige, nu laver jeg ikke bare online marketing for de her virksomheder. Jeg skaber faktisk en portal eller en service online, som bygger på online marketing og bygger på at skaffe leads, skaffe kunder, sætte folk sammen inden for den her branche. Fordi det kan være, at der er en branche, ligesom den her køb og salg af virksomheder, som trænger til det her, men hvor der ikke ligesom er nogen, der har sat sig på det marked endnu. Og der tror jeg altså bare, at det ikke for at sige det nemt, fordi det har bestemt ikke været nemt for Saxis at komme ind på det her marked. Men jeg tror, at det er begyndt at blive rigtig hårdt at konkurrere på den der sådan brede online marketing, fordi der er så mange bureauer efterhånden. Så det tror jeg er blevet rigtig, rigtig hårdt her inden for de sidste par år at starte op der, fordi der er så mange udbydere lige i øjeblikket. Så jeg tror måske, du kan have lidt nemmere ved at komme i gang, hvis du ligesom vælger en niche. Og så tror jeg også, at din virksomhed måske har et bedre fundament, altså for at leve i længere tid, fordi du nemlig sætter dig på et bestemt marked, og så ligesom bliver ekspert inden for det marked, og ved en masse ting om det marked, som alle de andre online marketing firmaer ikke ved. Så det giver dig lidt en ekstra konkurrencefordel, og en ekstra indgangsbarriere for andre, der gerne vil ind og tage dit marked, hvis du har en specialistviden inden for lige præcis det marked, som måske ikke bare handler om online marketing, altså din specialistviden, men handler om online marketing inden for den her specifikke niche, du nu har sat dig på. Så det var egentlig det, tror jeg. Ja, altså fordi hvis man for eksempel tager Saxis, så vil vores mailerven her, som jeg snakker med, han vil jo godt kunne gå til et online bureau og få lavet online markedsføring gennem dem, sådan så han kunne få nogle flere kunder, men de har ikke den samme erfaring med at lave markedsføring over for folk, der har med køb og salg virksomheder at gøre, som lige præcis vi har, fordi vi har gjort det mange år efterhånden og har testet os frem til, hvad virker, hvad er det for nogle folk, du skal hen, før virksomheden bliver solgt, hvad er det for nogle, afhængig af hvilken virksomhed det er, du vil have solgt, hvordan skal du så markedsføre det over for køberne, og hvor finder du køberne hen, og alle sådan nogle ting. Så det var bare et råd herfra. Det kan være, du kan bruge det til noget. Vi ses derude et sted. Hej.